Hej alle sammen og velkommen til Bar Droner. I dag der skal vi snakke lidt om den her fætter her. De Avatar 2. Og det vi generelt skal snakke om i dag, det er for nybegyndere og folk, der gerne vil vide, hvad de skal gøre, før de kan komme ud og flyve med den her. Det første, det er, at man går ind på droneregler.dk. Og derinde der skal man få taget sit certifikat, altså det jeg vil kalde et kørekort til dronen. Og det skal man, fordi den drone her, den er C1-mærket. Jeg vil ikke gå videre ind omkring alle C-mærkede droner, men lige præcis den her, det er fordi den vejer over 250 gram. Så derfor så skal man have et kørekort til den, altså et dronecertifikat, og man skal have en forsikring, og så skal man også have et droneoperatørbevis, det jeg vil kalde et nummerplade til dronen. Men hvis vi starter ud med at gå ind på droneregler.dk, og jeg kommer også til at vise et billede herover, hvordan I kommer ind på de forskellige ting, så scroller man lidt ned på siden, og så er der noget, der hedder A1, A3. Der klikker man ind, og så scroller man ned, hvor så man kan logge ind med sit MitID og udfylde nogle personlige ting. For så derefter inden for 2 timer at modtage sin prøve på e-boks. I mellemtiden så kan man gå ind og hente materiale til at læse op på alle spørgsmål omkring prøven. Og det er også inde på droneregler og inde under A1 og A3. Og så hvis du scroller helt ned i bunden, så er der en, der hedder Hent. Og så vil den hente en pdf med alt materialer på. Mit tip vil være, at I læser det igennem et par gange, og så har den åben, imens I tager prøven, eventuelt også Google, så det er nemlig ikke alle ting, der er beskrevet inde i den der. Når I så I har taget prøven, så går vi videre til at se, om vi kan finde en forsikring. Og forsikringer, der er nogle stykker, som udbyder forsikringer til droner over 250 gram. Typisk så kan man ikke få det ind under indbogsforsikringen, det er kun til droner under. Jeg vil anbefale, at I går ind og kigger inde på Modelflyveklubben. Derinde kan man få en forsikring inde, og gå derind og læse lidt omkring det. Når I så har fået forsikring, så får I forsikringsnummer, og det skal I bruge, når I opretter droneoperatør. Droneoperatør, det opretter I også inde på droneregler.dk, og det kommer også til at vise heroppe, hvordan I gør. Når så I går derind, så beder den om at få et forsikringsnummer. Så udfylder I de ting, den spørger om, og så vil det også komme på din e-boks. På din e-boks, så vil der så komme et nummer, som så skal printes ud og klistres på dronen. Og det kan gøres oven på den eller på batteriet. Og så er den egentlig klar til at komme ud og flyve. Når så I skal ud og flyve, eller inden I skal ud og flyve, så skal de opdateres, de forskellige ting, når I får dronen hjem. Og den måde I gør det på, det er, at man tænder dronen, motion controlleren og brillerne. Og til dem af jer, som også har købt en controller, så venter vi lidt med den tilbage efter. Hvis I starter med at tænde dronen, så trykker man en gang, og så trykker og holder man, og så vil dronen blive tændt, og det samme gør man med de andre ting også. Når så I har gjort det, så går man over på brillerne, og ned under brillerne, jeg ved ikke om I kan se det, der er en indgang til USB-C, og den plukker I i brillerne og i telefonen. På telefonen, der henter I så den app, der hedder DJI, og herover kan I se, hvordan den ser ud. Når I kommer ind på den, så ned i højre hjørne, der trykker I ned for at connecte alle tingene sammen. Og der vil også være en guide til med en masse oplysninger omkring brillerne, og bagefter omkring motion controlleren. Og dem går I selvfølgelig bare igennem. Når I så er færdige med at gå dem igennem, så vil der være på den app heroppe oven og en lille smule ned, nogle opdateringer til de 3 forskellige ting. Dem skal I selvfølgelig opdatere, og når I er færdige med at opdatere dem, så vil der komme en opdatering mere på geosystemet, som også skal opdateres. Når I opdaterer alle de ting, så det er selvfølgelig vigtigt, at I ikke afbryder nogle af tingene, og det er også vigtigt, at alle tingene er lavet op, inden I begynder på den her proces her.
så den ikke går ud undervejs. Når så I har opdateret alle tingene, så kan du tage din motion controller og slukke for, og det gør du på samme måde. Klikker en gang, og så klikker igen og holder, så den bliver slukket. Så tager du så din D-controller, og den tænder du så. Klik en gang, klik og hold. Og så over på brillerne, der tager du, den er tændt endnu, så der trykker du på tændknappen og holder den inde, indtil den begynder at sige en biblyd og blink. Når du så har gjort det, så gør du det samme over på D-controlleren, den er selvfølgelig tændt, så der holder du også tændknappen inde, så den begynder at bip. Og så inden for 10-20 sekunder, så er den forbundet til systemet. Det der så er i det, det er, at på din app, der vil så komme en opdatering på controlleren, og det er vigtigt, at du også får den opdateret. Når så den er blevet opdateret og installeret, så er du faktisk klar til at komme ud og flyve. Det du gør, når du kommer udenfor og gerne vil starte ud med at flyve, og vi tager udgangspunkt i motion controlleren først, så tænder du selvfølgelig de 3 enheder. Når du har tændt dronen og briller og motion controlleren, så inde i brillerne, så kan du se informationerne. Nede i bunden kommer også til at vise, der er nogle satellitter, og det er vigtigt, at de satellitter ikke er røde, før du begynder at starte. Og der vil også komme en lyd omkring, at der bliver sat et homepoint. Det er vigtigt, at I ikke starter med at flyve, før det homepoint det er sat. Fordi hvis du begynder at flyve op i luften, og den sætter homepointet 2 meter over luften, og du så er ude at flyve, og batteriet er ved at være low, og den sender den hjem automatisk, og du lader den flyve automatisk, så vil den stoppe 2 meter over jorden og slukke motoren. Og det vil ikke være så godt. Så derfor venter man til, du har nok satellitter, og den har sagt, at homepointet er blevet sat. Når så homepointet er blevet sat, så kan du tage din motion controller, og det står også nede i brillerne, jeg kommer til at vise det også herovre, nede i bunden, hvordan man tænder dronen med sin motion controller. Men jeg kan også lige forklare det her for en god ordens skyld. Der er sådan en orange knap, den trykker du 2 gange på, så starter motoren på dronen. Og når de så er startet, så kan du trykke og holde på den orange knap, indtil du ligesom kan høre motoren gå lidt ned i fart, så giver du slip igen, og så vil den lette cirka 1 meter hen over jorden. Så er du ligesom i gang med at flyve med motion controlleren. Hvis nu vi tager udgangspunkt i, at du gerne vil ud at flyve med D-controlleren, så gør du det samme princip. Du får tændt dronen, du får tændt brillerne og får tændt D-controlleren. Og det er meget vigtigt, at du ikke har tændt begge på samme tid, så du slukker den her og tænder den her. Når så du har tændt det hele, så sørger du selvfølgelig igen for, at du har nok satellitter. Og når du så har det, så for at starte dronen, så har du dine 2 controller, dem trækker du ind mod dig selv. Og det vil jeg lige vise her. Jeg skal lidt bedre at se. Så trækker man dem ind mod sig selv og ned i bunden. Når de har gjort det, så starter motorerne på dronen, og du bliver slip. Og så er dronens motor startet. Og så kan du egentlig bare starte med at trykke op på den højre stik for at få dronen opad. Og så styrer du den egentlig som en helt almindelig drone på en controller. Så det er den måde, man starter op på det med en D-controller. Og det var sådan set det for den her. Og så har jeg lavet nogle videoer, I kan se her efterfølgende, af hvor jeg har fløjet med motion controller, og hvor jeg har fløjet med D-controller. Og den første video kommer også til at vise med noget sidevind, så I kan se, hvordan det ser ud. Fordi det er selvfølgelig lidt anderledes end de andre droner, som er kameradroner i forhold til FPV-dronerne. Og så kommer jeg også til at vise, hvor jeg flyver med motion controlleren, lidt inde i noget skov, lidt tættere område. Men alt det kan I se oppe i toppen, når jeg skifter imellem controlleren og motion controlleren. Men tak for den her gang, og jeg håber I liker og subscriber. Hej!